så det vi kan vælge mellem, det er fake fur fra Mayflower. Det er sådan noget pelsgarn, som gerne skulle blive til noget, der lignede sådan noget pels. I hvid og i grå. Så er der det store alpaka stack med E, fordi no. Og så er der regia perfect strømmegarn. Og så har jeg noget det store alpaka bling, som er det her sølvtråd med paljetter. Og noget drops bling. Jeg er faktisk ikke helt sikker på, hvad det er, det hedder. Men det er noget i den retning også. Det er sådan noget, noget sølvtråd til at strikke med. Og så bolcher, mens vi venter. Hvis der ikke kommer nogen svar overhovedet, så tager jeg dem bare, som jeg synes. Men hvis der er noget, I gerne vil se først, så skriv mig en kommentar. Det er enten her på YouTube, som hedder Moster Johanne. Eller det er på Facebook, det er også Moster Johanne, og det er en side. Jeg har ventet videre, det kan godt være, det skulle have været en gruppe, det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Men ja, skriv mig en kommentar, så finder vi ud af det.